I 2024 har vi en række versioner af vores allerede alsidige Tenere 700, så uanset hvilket eventyr du har i tankerne, er der en færdiglavet maskine til dig. Den nye Tenere 700 Extreme er inspireret af Yamahas vindende Rally Raid motorcykler og er bygget til at tage dig endnu dybere ind i det vanskelige terræn. Den nye Tenere 700 Extreme er udstyret med en KYB-forgaffel af høj kvalitet og bagstøddæmper med lang slaglængde, der giver 20 mm større fjedervandring end Tenere 700. Den fuldt justerbare støddæmper har nyudviklet linksystem, der giver en mere progressiv affjedring for bedre at kunne håndtere ekstremt terræn. En ny flad rallysadel i et stykke og 20 mm ekstra polstring. Dette giver øget komfort samt forbedret mobilitet, uanset om du kører på motorvej eller offroad. Tenere 700 Extreme har en højt monteret forskærm og en lavt monteret halvskærm, der er designet til at modstå de mest ekstreme terrænforhold. Den lette konstruktion hjælper med at beskytte dig mod sten og mudder. Tenere 700 Extremes specialudstyr inkluderer lette fodhviler af titanium for bedre greb under mudrede og våde forhold. Disse fodhviler er 200 gram lettere og med 35% større overfladeareal end standarddesignet, hvilket giver en mere stabil kørsel og bedre kontrol. ER-hjul på 21 tommer og 18 tommer, som kombinerer enorm styrke med kontrolleret fleksibilitet til at håndtere ujævnt terræn. Brugen af et 21-tommer forhjul og et 18-tommer baghjul giver dig også mulighed for at montere dæk med fuld enduro-specifikation for bedre offroad-ydeevne. Extreme er også udstyret med håndtagsbeskytter, kølerbeskyttelse i aluminium og kædestyr som standard. Uanset om du er en erfaren eventyrrytter eller nybegynder i denne spændende verden af nye opdagelser, er den nye Tenere 700 Extreme en maskine, der fortjener din opmærksomhed. Tenere 700 Explorer er nyheden for dig, der ønsker at tage på ture og udflugter. Den unikke specifikation kombinerer komfort med ydeevne på en fantastisk måde. Eksempelvis via KYB-forgaffel og bagstøddæmper med 20 mm kortere fjedervandring, så du får en sædehøjde på 860 mm, hvilket er 15 mm lavere end STD. Tenere 700 Explorer leveres også med beholder til sidetasker, hvor du har mulighed for at montere aluminium eller bløde tasker, quickshift som standard for opgearing og jævnere og mere effektiv acceleration, og en større vindskærm er også inkluderet. Tenere 700 Extreme kommer i farven Icon Blue, og Tenere 700 Explorer kommer i farven Tech Camo. Hør mere hos din nærmeste Yamaha-forhandler.